Hvad mangler du? Det du kan finde. Hvad skulle jeg mangle, når jeg lige har smidt din gamle pakke? Nej. Så skal du have en ind af jer, der putter resten på sig. Og kig dig i vej. Og tage hovedet lidt tilbage. Det kan da ikke være så interessant.